siger vi lige nu. Høj, du er grim. Jeg flasher her, Benji. Jeg er så hvid! Jeg er dumt bunden! Skipper, jeg flasher! Jeg er hvid! Ej, hvor no. Ej, jeg har en kjern, kunne se det sidste 12 sekunder. Pik, er du ude i det åbne? Jeg ved! Altså, skal jeg så hvid? Hvad sker der? Jo, langt. Men Benji, er du åbne? Ja, ja! Jeg kommer, babe. Jeg er klar på den her. What the fuck is going on? How are you alive? Oh, don't let you leave! Winnable! Winnable! Ay, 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 jeg lyder lidt nu. Lyder lidt? Jeg lyder. Diffuser, diffuser, diffuser. Pik, pik, pik! Hallo, hallo, hallo! Nu kan man tage pistolen! Jeg skulle da ikke! Albert Kjøller, er det dig? Albert!